Hej sammen og velkommen til denne her video. Lige en videoen starter, så vil jeg huske at sige hashtag reklame for SteelSeries, fordi de simpelthen har sendt mig denne her pakke. Og som nok allerede ved, så er det et SteelSeries Apex Pro Mini Wireless Keyboard, jeg skal unbox i dag, som der er deres helt nye keyboard. Og jeg har virkelig, virkelig glædet mig til den her video, fordi som I nok ved, så tror jeg, jeg har haft det her keyboard i 2 år, altså mit SteelSeries Apex Pro TKL, og jeg har elsket det. Jeg har aldrig skiftet det ud, og det er bare det bedste keyboard, jeg nogensinde har prøvet, fordi at deres switches, de er så clean, de er så hurtige. Keyboardet generelt er mega fedt, så de har endelig lavet en ny version, hvor at switchesne skulle være dobbelt så hurtige. Så ja, det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til, og jeg tænker også, at vi skal lave en lille test, hvor at jeg prøver den wireless version, og så prøver jeg den wired version, og ser, om der er nogle forskel. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med at åbne den her kasse. Og jeg tænker også, at jeg vil lave en lille soundtest, altså også sound switches test, eller ja, hvad man nu kalder det, hvor at, jeg lige vil høre de nye switches. Jeg har vist hørt, at de skulle være meget mere clean, altså lyden, så det glæder mig meget, meget til. Men jeg har simpelthen kassen her. Vi kan bare smide det her. Og hvis I gerne vil købe det her keyboard, så er det selvfølgelig link i beskrivelsen til deres hjemmeside. Og selvfølgelig til keyboardet. Og det skal virkelig, virkelig skynde jer, fordi at det her, det tror jeg bliver reddet væk rigtig, rigtig hurtigt. Fordi jeg unboxede det her tidligere. Det var væk virkelig, virkelig hurtigt. Og det her, det forventer jeg nok bliver reddet væk endnu hurtigere, fordi at, ja, Apex Pro keyboards har altid været sindssygt, sindssygt populære. Men hvis nu I gerne vil købe det her keyboard, så kan I selvfølgelig bruge min rabatkode OliverLy for 12% rabat inde på deres hjemmeside, og det kan være til alle deres ting inde på hjemmesiden, så det kan også, ja, være et headset, en mus, som jeg har til opladning lige nu, fordi at, jeg har spillet Valorant lige nu. Så har jeg endelig åbnet det, og vi er klar. Okay, så vi kan starte med keyboardet. Det er et 60% keyboard til jer derude, der ikke vidste det, og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal få det op her. Det føles faktisk okay tungt, så man kan godt mærke, det er kval. Vi har keyboardet her, som I kan se på kameraet, og her. Det er, ja, på størrelse med et Docker 1-2 Mini, som jeg engang har haft. Og allerede, når jeg har åbnet den, så kan jeg allerede se en kæmpe, kæmpe forskel på keycapsene. Og det er simpelthen fordi, de har udskiftet dem med PTB keycaps, som der er meget bedre kvalitet. Og det var også det, jeg var lidt irriteret over på det gamle, fordi at efter du har brugt det i et stykke tid, så blev det sådan lidt, ja, glossy. Ja, det er jo selvfølgelig ikke så fedt, fordi så lige en keyboard, det var mega, mega fedt, men det sker ikke med PTB keycaps. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og så er der selvfølgelig lige height adjustments, du kan lave, så at du kan få det højere op, og det er også det, jeg kommer til. Men skal vi lige lave en soundtest? Det kan vi lige hurtigt gøre. Så er vi klar til soundtesten. Så ja, som I kan høre, er soundsene spidse. Altså, der er ikke noget at sige. De er ikke for høje, de er ikke for lave. De er så crisp. Jeg mener, det betyder det. Og stabilizerne, de er sindssygt gode. Nok de bedste, jeg har prøvet. Så bare sounds er så gode, altså. Jeg elsker det allerede. Uden at prøve det. Men jeg tænker lige hurtigt, at jeg får sat det op. Med kablerne selvfølgelig. Der er jo nogle kabler, som I kan se. Bam, bam, bam. Hvad er der mere? Der er en keycap puller. Den kommer jeg ikke til at få brug for lige nu. Hvad har vi mere? Så har vi en manual. Og hvad har vi så mere? Det tror jeg faktisk er det, vi har. Yep, det er det. Og jeg skal også lige huske at sige, at du kan skifte switchesne ud, hvis du har lyst til det. Så hvis du gerne vil have blue switches på i stedet for, så kan du gøre det. Men det tror jeg ikke, der er så mange, der kommer til at gøre, fordi at Omnipoint switches, point 2. Der er ikke mange, der kan slå de switches. Men ja, jeg tænker lige hurtigt, at jeg får sat det her keyboard op. Og så kan jeg lige hurtigt spille lidt Fortnite på det og se, om der er noget forskel på wireless og wired. Okay, jeg er simpelthen hoppet ind i Ford, og jeg har fået cranket lidt, og så jeg kan slet ikke beskrive, hvor godt det her keyboard er. Keycapsene føles meget, meget bedre, vil jeg selv sige.
Og så, jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler, jeg bliver bedre til det. Men jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er keeper, der gør det, eller det bare mit hoved. Fordi altså, lige nu er en gud, altså, prøv at se det her. Jeg har ikke spillet Forge i lige 2 uger. Jeg har kun spillet Valorant, og så kommer jeg herind, og så, what, eller det er bare som en maniac. Som jeg sagde i starten, så vil jeg også lige lave en comparison med kabel, så jeg tager lige hurtigt kablet, som jeg også lige kan se mig gøre. Bam. Så plukker jeg ind, og så kan man, skal jeg lige se, om man kan mærke forskel. Okay. Altså, jeg kan ikke mærke forskel. Men der er selvfølgelig, jeg tror virkelig, virkelig, virkelig lidt millisekunder delay. Men altså, jeg kan i hvert fald ikke mærke det. Og jeg tænker også, at jeg kommer til at prøve wireless i lidt tid og se, hvordan det er. Fordi at wireless, det er bare vejen. Altså wireless moves, wireless headset. Altså, når du først har både nogle wireless, du skal aldrig tilbage, så er det i hvert fald mærkeligt. Især musen. Altså, jeg skal aldrig nogensinde, jeg skal aldrig have en wired mus mere og et headset. Fordi det er så irriterende, at man også skal flytte rundt, og så skal jeg lige derover og så derover i køkkenet, og så hente vand, så skal jeg tage headset af. Så det er bare dejligt at have et wireless. Men ja, hvis jeg har tænkt at købe det her keyboard, så er der selvfølgelig link i beskrivelsen til det. Og så kan I selvfølgelig huske at bruge min rabatkode, hvis I nu allerede skal købe det, som der hedder OliverLy, for 12% rabat. Så det er jo altså stor, stor pris på. Og der er selvfølgelig også en app til SteelSeries keyboardet, hvor du kan ændre actuation pointet, som jeg også har ændret, så det er det på den laveste. Jeg vil ikke recommende at putte den helt andet på, hvis du skal skrive en stil eller sådan noget, fordi så kan du nogle gange godt sådan klikke forkert, fordi det er så sindssygt, altså den her actuation point. Så ja, til jer, grinders, gamers, jeg vil 100% anbefale det her, og du kan selvfølgelig også ændre lyset osv. osv., men ja, det behøver jeg ikke lige nu. Og så er der også dual bindings, eller dual actuation. Og det er for eksempel, hvis du spiller noget Call of Duty, mener jeg vist, hvor at du kan, hvis du for eksempel holder kontrol inde, måske lidt, så croucher du. Og så hvis du holder den helt nede, så kan det være, at du lægger noget. Det mener jeg, hvis man kan i Call of Duty. Men der er en masse ting, du kan bruge det til. Men jeg tænker, det var alt for denne her video. Tusind tak til SteelSeries for, at de vil sponsorere det her SteelSeries Apex Pro Mini Wireless Keyboard. Der er selvfølgelig link i beskrivelsen til det her keyboard og til deres hjemmeside. Og så er der selvfølgelig også en rabatkode, som I kan bruge, hvis I nu skal købe noget. Og det er OliverLy for 12% rabat. Men, så er der ikke så meget mere at sige. Vi ses.